Hej alle sammen. Jeg hedder Emma Brøndahl Christensen. Sådan der. Så sidder du her. Så kan du så selvfølgelig, jeg synes, det er lidt lavere end dig, ikke? Fordi jeg er jo ikke særlig høj. Ej, så jeg hedder Emma, så du skal bare se ud, at det er spillet batteriet, det der far. Du har vel flere batterier, du har lavet op, jo. Hun interesserer dig helt vildt for det her. Nej, det går faktisk ikke. Jo, det gør. Nej, du gør ikke. Og du kan lige ud og vaske de der møgbeskidte fingre, ja. Nej, bare. Ikke på åben, skal afbar, det gør faktisk godt. Hvorhenne? Hvor blev det ondt henne? Nej, bare ikke mere, du bider i dine ben. Man må åbenbart ikke bide i sine børn længere. Jeg ved ikke, hvad der sker med Danmark, men det er i hvert fald forkert. Hvorfor har du ikke gået ud og vaske dine fingre nu? Kom afsted! Ja, jeg er rolig nu. Nej, jeg kan ikke være rolig nu. Jeg kan ikke være rolig, når hun ikke hører efter. Det er mærkeligt. Så hun står stadigvæk over i døren. Hun er ikke engang kommet videre. Jeg er gået væk. Hvad er det? Du skulle da lige der! Jeg hører ikke vandet løbe ud. Så hun står der stadigvæk. Hun skulle have været ude at vaske fingre nu. Nu er jeg nødt til at klippe dem af. Nej. Sådan, der skal jeg hen. Jeg har været skudt hænder. Hej alle sammen, jeg hedder Emma. Og jeg havde lige været ude at vaske hænder. Det så jeg så ødelagde min far hele videoen. Okay, det så jeg så ikke, men jeg vil så fortælle lidt. Jeg tror, at mine videoer, de skal handle om... Hvad? Han siger nej, okay. Jeg vil godt fortælle lidt om, hvad den her video skal handle om i dag. Hej, jeg hedder Emma. Jeg vil godt være YouTuber. For vi lærer hinanden lidt bedre at kende, så tror jeg også, at du lige skal høre. Handler om... Så må jeg hellere lære jer lidt om mit liv. Eller så jeg tror et tidspunkt, jeg vil prøve at vise nogle af de ting, jeg arbejder på. Jeg arbejder nemlig på at lære at klippe, og så arbejder jeg på at være YouTuber. For jeg vil virkelig, virkelig gerne være YouTuber. Men jeg skal også lige lære det, og vi skal lære hinanden at kende, og I skal vide, at jeg er på YouTube. Og måske en dag kan I se nogle af mine barndomsbilleder, men dem har jeg, det har min mor og far. Min far, han er udenfor, så jeg havde også tænkt, at jeg skulle ud, og så kan vi se, hvad vi kan finde ud af, hvad vi kan lave derude. Jeg ved ikke helt, hvad min far skal lave endnu, fordi havetraktoren er jo lidt træls. Min far kæmper lige med det der havetraktor der. Min far, han kæmper lige om det der. Skal vi se? Fordi det bliver ikke til havetraktoren jo. Så nu kan vi lige finde ud af, hvad det er, vi alle sammen skal lave. Alle 3600 mennesker, eller hvad? Nej, min far, og selvfølgelig også jer og mig. Og min far, han er også i gang at lave noget video. Men det gik ikke særlig godt. Men så kan I så komme lidt rundt med os og se, hvad der vi skal lave. Og min far er sur. Jeg er ikke sur, nej. Jeg er bare træt af det. Jeg synes, det er træls. Jeg synes, det er træls, mine ting ikke vil, som jeg gerne vil. Og så er den åbenbart stået den vinteren over, og så synes den åbenbart, at jeg skulle smide noget batterisyre. Og den synes skulle jøme også, at den ikke giver start. Så den har nok smidt alt batteri samtidig med det batterisyre. Og så er luften til dækket. Ja. Det... Så kan vi på en anden at lave. Hvad skal vi så lave? Jeg er i gang med en blok. Jeg skal til at slæbe nogle sten, tror jeg. Så nu skal... Nu skal du til at slæbe, skal du? Ej, jeg laver blok. Nej. I kan se, hvor meget græs der er. Virkelig meget græs over det hele. Det var derfor, vi skulle have slået græs. Så nu skal... Røg fisen. Nej, far. Ja. Min far sagde et eller andet med, at vi skulle slæbe sten. Det sagde han noget med. Jeg tror, det blev lidt noget skidt. Eller det var faktisk noget skidt. Ja, det er bare noget skidt. Det bliver ikke, det var noget skidt. Og så går du bare og filmer, og nu får du solen lige ned i ansigtet på dit kamera, for at få overoplyst der, ikke også? Det er også bare træls. Hold dig i skyggen så, stille og roligt. Nu skal vi så slæbe sten. Hun siger jo bare, hvad det er, hun skal stå og sige, fordi hun står og siger utrolig meget det samme der. Så står hun bare og siger det samme, og så siger hun det samme og det samme med det samme på, og så siger hun det nu samme. Nu skal vi slæbe. Og hun siger det samme med det samme på, og så siger hun det samme. Det var godt nok et intelligent spørgsmål, som hun allerede havde svaret på 6 gange forinden. Meget intelligent barn, jeg har mig. Vi skal finde ud af, jeg ved ikke, hvad min far mener med det der slip sten. Nej, hvis man ikke ved, hvad det er, ikke? Så skal man lade være med at stå og sige det. Far, hvad mener du med det der slip sten? Ja, hvad tror du? Tror du, du skal tage sådan en masse sten der fra jorden her, så slip det? Nej, jeg kaster dem op i hans fjes.
Ej, vi går. Kom. Ja, det synes jeg, vi gør. Og I går meget hurtigere end det der. Ej, vi går lige så stille. Så nu prøver vi lige at køre lidt rundt. Vi går lige ud i den smukke natur. Woo! Og er lige sådan en lille pip. Så nu er vi så bare på vej et andet sted hen. Bimfer, han var bare mega hjertet. Og I kan se, hvor mange mælkebøtter der er i vores have. Jeg synes, det er mega hjertet. Der er næsten, der er mega mange. Vi ved ikke lige, hvad vi skal gøre ved dem, når havetraktoren heller ikke virker. Ej, nu havde jeg tænkt, om vi måske kunne gå en lille bitte tur. Kun en lille. Så nu er jeg så på vej ud af den her mærkelige have, som der bare er propfuldt med mælkebøtter. Nu er vi så lige på vej ud. Prøv lige at holde os lidt inde i skyggen. Så er det. Vi går bare derop og så tilbage. Ellers så vidste jeg ikke lige, hvad vi skulle lave. Fordi far han gør jo sit, og jeg gør jo mit. Jeg har vist måske set den danske brumbas, jeg tror jeg det hedder. Han er som min far, hvis jeg godt vidste det. Så tror jeg, vi vender om igen. Så er det bare på ned ad bakke. Så er vi så kommet tilbage. Og far han er i gang med alt. Far, hvad er det, du er i gang med at lave? Frikadeller! Se, han er så i gang med at lave frikadeller. Det bliver de bedste frikadeller på moder jord. De ser godt nok grimme ud. Nej, det gør jeg. De bliver gode. Det er ikke frikadeller. De bliver gode. De bliver grimme. Det står lige ud. Det er gode. Mm, nej. Du plejer altså at brænde din mad på. Og så er det et. Så er det et. Og du skal have en tæsk i hovedet. Og så får lige fuldt flere tæsk i hovedet. Ja, jeg får flere tæsk i hovedet. Ja, I skal se at finde et andet sted at stå, hvis I skal finde ud af, hvad I skal lave. Så er vi på en tæsk. Jeg tror bare, at vi går indenfor. Der er der også meget at lave. Yeah! I dumme. Så vi går ind, fordi det ender også med at larme ret meget herude. Så nu går vi i hvert fald ind, og vi ses indenfor. Hej, nu er vi indenfor, og mit værelse er næsten helt lille. Jeg tror faktisk også, at jeg har set mit værelse før. Jeg tror nemlig her. Jeg er så hjemme og besøger min far, og jeg har næsten været her i 4 dage, men jeg kan ikke lide det. Ferie, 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 slap nu af. Til at spille en glad melodi. Nu kan vi finde ud af, hvad vi kan lave indenfor. Vi skal ikke sidde og købe på telefonen. Vi skal jo lære noget sammen. Men jeg tror ikke, jeg er ret stor nok til at have en YouTube-kanal. Så jeg sidder lige over min utrolig hest her. Og hvis I ikke har set mit værelse, så er det her i hvert fald mit værelse. Det er sådan mit værelse, det ser ud. Skal vi finde ud af, hvad vi kan lave? Måske et lang leg sammen, eller se, vi kan gå over og se, hvad vi har inde i skabet. Fordi jeg har jo også 2 smukke skab. Så vi kan lige vente se, at der er det her skab. Og det skal ikke blive vente der. Fordi spillene, de er jo herinde i det skab her. Så prøver vi lige at åbne. Se, det er alle de spil her, vi har. Det er sådan nogle fede spil, vi har. Ja, jo. Jeg er en, der spiller meget skak. Der står for, vi har et skakspil. Så kan vi prøve at gå lidt videre. Og så har jeg det her hus og 4 fødselsdagsskab. Det var rigtig hyggeligt. Hej, i dag skal vi ud og gå en tur. Hvorfor er du så ophedet? Det var helt vildt. Hvorfor ser du så noget i dit ansigt? Det var træls. Og hvorfor er den der ikke skruet bedre fast? Ah, men altså, hvorfor skal jeg hele tiden være efter dig? Kan jeg godt få en fridag, Emma? Bare en fridag, det kunne være rigtig fint. Jeg ved, det er lidt irriterende, faktisk. For ikke at sige meget irriterende. Og hvor er vi skriver den video der? Pæn goddag og velkommen til min datter. Hun er på vej ud på en skovtur. Og hun glæder sig helt vildt meget, fordi hun ved bare præcis ikke, hvad hun skal optage. Og det er bare typisk min datter. Er det ikke hyggeligt? Det er heldigt. Det er så godt. Værsgo, et stykke datter. Så nu har min far så fortalt det hele. Ej, hvad er det? Nå. Så nu ved jeg godt, hvad der skal ske. Jo, far, ikke? Ikke nej. Ikke. Vi ved ingenting, så vi er derude. Vi skal fast derude i skoven. Nej, det skal vi faktisk ikke, for vi går turen anderledes, end vi plejer. Okay, vi går sådan. Vi går modsætter, end vi plejer. Så i dag så går vi op og ud af byen, fordi normalt så plejer vi at gå over i skoven. Ja, det gør vi. Så vi slutter vi af med skoven, og så er vi på vej hjem. Okay. Det er vel ikke svært at forstå. Hvorfor er det svært at forstå? Så vi går ud af byen, ikke? Nej, vi går ind i byen for at gå ud af den. Gør det så svært at forstå? Nej. Det gør det nemmere at forstå, ja? Vi går ind i byen for at gå ud af byen. Ja, det gør det svært at forstå. Ja. Går ind i byen for at gå ud af byen. Mærkeligt.
Det er altså dejligt nemt at have et barn, man kan give den sådan, at det kære og ligesom. Det gør mig rigtig glad. Nu skal vi så derud, og far altid udstyr med, og det har jeg. Har du dine solbriller med? Ja, den ligger her i. Hjælper det, hvad er der derude? Sol. Ja. Så tager vi lige på. Det er min intelligente barn. Så nu er vi så bare på vej derud. Ses derude senere. Hej hej. Så nu er vi så på vores gåtur. Og mig og far, vi har bare hyggeligt og snakket lidt. Så nu er vi så ude på vores pæne gåtur. Og naturen, den er bare så fin. Så fin. Vi er lige ude at gå en lille bitte tur. Ikke også, far? Det må man sige ja til. Prøv lige at tage en kig omkring. Stille og roligt. Det har jeg jo lært. Mm. Og når du gør det der, så skal du virkelig gå stille med kameraet. Ja. Skal du gå den der, de kalder ninja walk? Skal far prøve at se, om han kan gøre det? Og det er faktisk ret svært, og det er noget med, at man skal holde kameraet stille, og så skal man stadigvæk undgå for de der rystelser op i armen. Men det kræver lidt en gimbal, tror jeg. Men det var sejt, min far kunne næsten. Det han kunne. Ja, det han kunne. Vi ses ude ved bænken derude. Vi skal jo kigge på pipfugle. Pipfugle. Nu er vi så ude ved bænken, og min far har fået øje på nogle rovfugle. De er virkelig pæne, synes han, så det er derfor, han tager en masse billeder af dem. Derfor han står der. Og han vil rigtig godt have billeder af dem, men jeg tror ikke. Der tror jeg faktisk, den er deroppe. Så jeg lige får den. Men den flyver i hvert fald der. Og nu er den væk. Vi har nemlig lige set dem herovre. Fordi der er nemlig en fuglebad herovre. Og sådan nogle dyr, de skal jo også have mad. Så det er derfor, nogle gange går de på angreb. Og vi så også ude i den smukke natur. Men det var i hvert fald to med mit kamera, eller fars kamera, som jeg har så lånt. Det kan jeg ikke lige finde ud af at zoome på. Zoom ind og ud. Det kan være, at jeg kan se dem, hvis far måske laver en video med, at når der han finder rovfugle måske. Men vi er i hvert fald ude i den pæne natur. Og far fik nogle gode billeder. Gjorde du ikke det, far? Det tror jeg. Det er ikke sikkert. Jeg ved det ikke. Hvor skal vi så gå hen med nu, far? Hvis rovfuglen ikke lige har tænkt sig at poppe op igen, så skal vi gå videre. Fordi så er det sådan set det, vi kommer ud efter. Så skal vi sådan set bare ind i skoven, og så går vi hjem af igen. Okay, så ved jeg godt. Det er bare det, det går ud på nu. Så nu skal vi bare se, om de kommer igen. Så er der lige ved den igen. Jeg ledte lidt efter de fugle, der skulle være. Så fandt jeg de par stykker. Og min far, han sidder og kigger sine billeder igen. Og jeg sidder og taler lidt med jer. Den fløj faktisk rigtig tæt på lige før. Men det var også hyggeligt, men nu skal vi snart. Fart, lige snart tager vi videre også. Det er ikke lige forløbet, men min far vil gerne lige sikre sig, at han har fået nogle bedre billeder. Ja. Det skal bare lige sikre sig, ja. Ja. Og så må vi ud igen i morgen, så vi der er igen så. Så ved du, hvad der er vente i morgen. Ja, sådan lidt kl. 12, de er at føje den klamme hjørne der. Ad for delen, mand. Men så ses vi lidt senere på gårdturen. Ej, så er vi kommet væk fra alle de pipser her. Alle de pipfugle, ikke også, far? Jo. Og så er vi så ude i den smukke natur igen. Laver du lige en ninja-walk? Jeg prøver. Okay. Nu er vi i hvert fald ude og gå turen. Og nu er vi så færdige med alle fuglene. Og så er vi så gået videre på vores lange rute.
Og mig og far, vi er så lige så stille på vej hjem igen. Ikke også, far? Jo, vi er på vej hjem, mor. Vi skal lige have gået de her kilometer, så vi får lidt sundhed i benene. Der kommer selvfølgelig lidt skov og lidt bæk, det er man gerne vil vise det frem. Ja. Så vi ses nede i bækken. Ja, det gør vi. Og ikke bækken, men bækken. Bækken, hvad er det? Bækken, det er der, hvor åen eller åen, vandet, broen, okay, ja. Der nede i skoven der nede, det er bare helt vildt. Så der ses vi nede. Hygge, hej. Så er det først synd for en, jeg frygt. Jeg er ikke derovre. Øj. Og selfie-stang. Er I klar på det? Er I klar på en selfie-stang? Udover alle grænser. Selfie-stang. Der er en selfie-stang, når der ved noget. Eller Brjanovic. Gyserfilmer der. Jeg jagter dig. Man stopper ikke, når man bliver jagtet af en eller anden, der dræber en. Hvorfor siger du ikke en ting, far? Det er fordi, det er rigtigt. Jeg skal være en ond far. Ej, godt stå. Ja, så døjer vi ham. Så, nu er vi så småt ved at være hjemme. Så skal vi så tage ned ved den sø, eller dæmning, eller hvad det hedder. Så derfor er vi ved at være rigtig tæt på. Vi går jo i den smukke, smukke skov. Og min far havde langt fra ham. Så nu går vi så ned ad en fin lille bakke. Og min far, han går der nu. Prøv at zoome ind på ham. Der. Og vi følger selvfølgelig med. Så han er væk. Jeg kan sagtens vejen hjem, så det er derfor, jeg ikke er særlig bange. Vi bor jo virkelig tæt på her. Velkommen til Dyrene i Skoven. I dag så skal vi følge et meget specifikt, unikt eksemplar af et væsen. Kommer herom bagved. Nej. Gud. Goddag, goddag. Det er ikke engang forbi. Så gør I det bare det. Det er det meget forvirrende, hva'? Med så mange mennesker. Det er virkelig, virkelig, virkelig forvirrende. Far, kan du huske den her døde fugl, der lå der? Det kan jeg godt. Du bekymrer dig for. I kan også bare, vi er enige om, det er en rigtig, rigtig dejlig lyd. Ej, det ved jeg ikke, om vi er enige om. Far er enig med sig selv om, at det er en rigtig dejlig lyd. At du så måske også synes, det er en dejlig lyd, er jo bare helt vildt heldigt. Er det også? Men ellers, det er virkelig, virkelig pænt, synes jeg. I hvert fald. Ja, min far også synes det. Men vi kan i hvert fald godt lide den nu. Og der er så meget pænt natur her. Det er overfra. Men så ses vi bare derhjemme. Hej hej. Så er vi så kommet hjem nu. Og vi skal så hjem. Og der er meget sol. Vi skal hjem. Og han er middagsmad. Det bliver hyggeligt. Min far, han er gået ind. Men så ses vi måske bare en anden dag. I må have en rigtig god ferie. Og være nu ordentlig i skolen. Hej hej.